Hej igen, og velkommen tilbage til anden del af det her, hvad hedder det, projekt med badeværelseskontakten. Nu skal vi have bygget en timer på, og så lad os, hvad hedder det, fortsætte, hvor vi slap. Jeg skal lige have telefonen der, fordi der skal vi først lige over i Mirror, og så i Apps. Og så hvis ikke I allerede har det, så skal vi have installeret den her, der hedder Countdown. Og konfigurere app. Og så har jeg et par forskellige timer. Og som man kan se, så har jeg været en der, der hedder Bad. Hvad hedder det? Men det er simpelthen bare heroppe i toppen. Der skriver man navnet på den, altså den timer, man gerne vil have lavet, og trykker på Add Timer, og så får man dem hernede. Så jeg tænker, at vi bare genbruger den her, der hedder Bad, som jeg bruger i forvejen. Der er ikke rigtig nogen grund til at lave en ny. Men det er et vigtigt step at få gjort først, fordi ellers kan vi selvfølgelig ikke bruge den i flowet. Lad os få lavet der, New Flow, og så laver vi lige en bad timer. Nu bliver jeg altså ved med at kalde dem for to, så jeg er sikker på, at jeg ikke kommer i kompilation med det, jeg har i forvejen. Så siger vi når timer reaches zero, og timeren hedder bad, så skal vi slukke bestemte enheder, og vi vil godt slukke de enheder, der hedder noget med lys, og på badeværelset. Sådan der. Save. Så har vi egentlig lavet til en timer, vi skal bruge, for at få slukket lyset igen. Så går vi lige tilbage til vores kontakt, og så skal vi egentlig bare lige have tilføjet hernede, med at når den tænder lyset, så skal vi også have, lad mig se, count, start countdown timer. Og vores den hedder bad. Og så vil vi gerne sætte den til for eksempel 120 sekunder. Hvad hedder det? Jeg har sat mine til noget længere, fordi at, ja, fordi man kan. Det er sådan set ikke så vigtigt. Jo, det er vigtigt nu her, at vi ikke har nogen, hvad hedder det, sensor på til at forlænge timeren. Så der kunne det godt være, at vi faktisk kunne sætte den noget højere. Det her, det er i sekunder, så jeg mener, det var 20 minutter eller sådan noget, hvad hedder det, de her 1800. Og det var sådan, jeg havde det til at starte med, indtil jeg fik lavet det smartere. Men vi vil jo ikke kun have, at den sætter timeren ned ved, hvis den tænder om natten. Så vi vil tilføje at have den samme igen. Countdown, timer, bad, at 100. Og så flytter vi lige den ene af dem op i det andet flow. Den anden del af flowet. Og det var sådan set. Det var sådan set det. Nu har vi tilføjet en timer. Hvis vi tager telefonen op, kan vi lige få den op samtidig. Og så går vi lige ind igen. Countdown timers. Der. Og så configure. Så kigger vi lige, hvad den står på nu. Remaining seconds, den står så på 289 lige nu. Vi går lige tak tilbage, og så tester vi lige det her. Den kørte den alle timer, men den satte den til 1800 siden. Så trykker vi lige igen på Configure App. Og tjekker, at nu har den rent faktisk, hvad hedder det, har sat den til 1800. Vi kan se remaining seconds 1788. Så det er sådan cirka det, hvad hedder det,
Der kan vi jo så også, hvis vi gerne lige vil teste, at ting virker, så kan vi gå ind og trykke edit hængen på den, og så sætte, at der er, hvad skal vi sige, 20 sekunder tilbage. Gem. Så går vi lige over i. Se om vi kan nå det. Selv den her gamle telefon, den kan følge med. Der, badeværelse. Så må vi se, om, om pærerne slukker lige om lidt. Eller den der badevæg, hvad hedder det? Den der hedder badevæglampe. Fordi det var natte mode, så den har kun tændt den ene lampe. Der slukkede den. Så der udløb timeren. Så det var egentlig det for at smide en timer på. Og så som sagt, vi tager det lige i en tredje video, det her med selve bevægelsessensoren, fordi der er lige et par ekstra små ting med i forhold til, hvis folk de manuelt slukker for lyset ude på badeværelset, uden om et flow, så skulle den jo selvfølgelig gerne kunne starte timeren rigtigt igen, så det, den har den rigtige længde osv. Men det tager vi lige i den næste video.